YouTube-gruppe. Den der? Den nye. Det er sådan en trin ud før. Min den ser bare lidt anderledes ud. Sådan Jeg har faktisk kigget på den her bare med 80 mm hjul. Ja. Fordi at hvis du skal have bare en frame, kuglelejer og fra 80 cm hjul, så kommer hurtigt af med det samme som skøjten. Ja, som hvis man køber den hele der. Ja. Det er lige før, vi skal gå på 90. Jeg siger, vi kan jo andet. Hvem kører der? Jeg ved det ikke. Det er Dansker, der? Ja. Nå, okay. Ja, altså det er jo en fantastisk film. Du finder den, jeg kan ikke hvordan jeg fandt den. Jeg fandt den inde på internet. Jeg mener ikke, den ligger på YouTube. Men den ligger på en eller anden side. Ja, jeg tror faktisk, det er rigtigt. En af stien heroppe, ja. Til højre? En nu, eller? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror, der er en sti ind til højre lige her. Ja. Gør det. Du er stadig smuk. Så er det bare ind og flyve rundt. Eller noget. Mange muligheder. Sådan. Det er jo altid. Er det ikke sådan, at rundt? Det er bare noget andet. Ej, vi har også ude i Der er faktisk 3 gutter, der kommer op fra Kolin op på. Hvor gamle er de? Nogle kids? Først de er omkring 17 til 20, jeg gætter på. Fedt, hva'? Men de har været der på søndagen, hvor jeg har været op på Læsølbæreskolen. Nå, hvor Det har faktisk været hyggeligt at snakke med dem. Fordi man bander hurtigt over forældre og børn, der
Så er det hernede til højre, ikke? Hvor vi kører Jeg kan ikke. Jeg kan hoppe fra det til den. Nå, det er nej. Ja, til højre her, og så venstre med. Den er. Det er fandme også kørt til. Ja. Nej. We're waiting for cars. Yeah, I see that. Er det et ja? Nå. Ja? Men jeg synes, det er spændende. Det der. Hey, det er derfor, I snakker om godsbanen. Det har jeg ikke set, det her. Jeg har bare troet, det stadigvæk var, hvad hedder det, to kører. Jeg er også mest af skater. Nu er det jo bare sådan. Ja, ja. Vil I så taget? Åh ja, det er langt siden, jeg har været deroppe. Ja. Hvad fanden var det, jeg så, hvad hedder han? Taget? Nej, jeg lavede en stætte til vores. Ja, Scott. Ja, Scott Quinn, han gør. Han gør en af de der runde. Har du egentlig set det der video? Ikke lige at prøve, om det kan lade sig gøre.